Kære Black Lives Matter, lad os stå sammen om at bekæmpe racisme, racisme imod vores kristne sorte kvinder og vores frigjorte arabiske kvinder. Lad os alle sammen stå sammen og bekæmpe racisme. Black Lives Matter. Og så skal vi også huske, at vi skal støtte vores islamofober, og vi skal hjælpe vores islamofober så meget vi kan med at stoppe racisme. Så stop racismen, hjælp islamofoberne.